mine damer og herrer, så har jeg en lille surprise af Jens Corner i dag. Jeg har nemlig besøg af en meget smuk kvinde, og det er Nicoline Urenholt Hansen. Hun er fra Miss Danmark. Hun vandt Miss Danmark, så velkommen til dig. Tusind tak, jeg er glad for at være her. Jamen, det er jo en fornøjelse, og jeg tænkte på, hvordan fandt du på, at du ville deltage i det her Miss Danmark? Det er faktisk lidt sjovt, fordi lige præcis for mig var det faktisk lidt en spontan beslutning. Mm. Jeg sad bare en aften og scrollede på Facebook ligesom en hver anden aften, og så så jeg faktisk, at de søgte efter finalister på sådan et post der. Ja. Og så tror jeg bare, at jeg er en person, der godt kan lide at springe ud i ting, og jeg tror godt, jeg kan lide at tage nye chancer, selvom jeg måske ikke altid lige tænker over, hvad det indebærer noget, men jeg synes, det lød spændende. Jeg tror, jeg altid har haft en lille drøm om at prøve noget spændende, eller jeg ved ikke, om det lige præcis var modelverden, men det tiltalte mig i hvert fald. Ja. Og så tænkte jeg, ved du hvad, nu søger jeg. For jeg er også typen, jeg kan finde på at søge jobs, jeg måske ikke er kvalificeret til, bare fordi, hvad nu hvis, ikke? Altså, så jeg søgte på den her, man skulle sende mail med lidt oplysning om mig selv, et par billeder. Ja. Og så gik det jo derfra, jeg blev indkaldt heldigvis til en casting i København. Ja. Ja. Og så vandt du det hele? Det gjorde jeg jo i sidste ende. Ja. Det var helt vildt fra, at jeg sad derhjemme og tænkte, nå, det lød da meget fint. Mm-hmm. Det prøver vi. Men har du din vildeste fantasi regnet med, at du kunne gå hen og bare vinde helt lidt over det? Ærligt talt, nej. jeg tror, jeg var også et lidt andet sted i mit liv på det tidspunkt. Så da jeg søgte, var det ikke, fordi jeg tænkte, nu skal jeg vinde. Jeg tror, jeg tænkte, spændende oplevelse. Vi ser, hvad det bliver til. Mm. Det var mere sådan en indstilling, jeg havde til at starte med, men jeg blev virkelig omvendt, da jeg ligesom kom ind i verden, og vi havde alle de her weekender sammen, så blev jeg bare totalt opslugt af det. Ja, ja. Og det er jo sådan med Miss Danmark, der er det jo ikke nok bare at se godt ud, fordi man skal også have en fantastisk personlighed. Altså, fordi man kan vende rundt og sige, at der er mange smukke kvinder rundt omkring, men nogle gange så mangler de jo også lidt noget god personlighed, altså hvor man tænker, okay, det er virkelig en, der er lige så smuk indvendig som udvendig. Lige præcis. Og hvad tror du, det gør, at du har hele pakken? Det var et svært spørgsmål. Og der er også mange, der har spurgt mig faktisk præcis om det. Men hvorfor var det så, du vandt? Mm. Jeg er jo ikke sikker. Altså, det er jo ikke, fordi der er et rigtigt svar på, hvordan en Miss Danmark-vinder skal være. Fordi hvis du også kigger på tidligere år, vi er forskellige personer. Det er ikke, fordi der er en specifik opskrift på, at du skal gøre sådan her, du skal være sådan her for at vinde. Jeg tror, nu har jeg også altså med i år, vi starter jo snart et nyt hold. Mm-hmm. Hvor jeg er med sådan lidt mere på baglinjen, og ligesom med som en mentor, og skal coache dem og så videre. Men for mig, er hvad jeg kan se og så videre, altså jeg tror, det handler meget om energien, du kommer med, og din viljestyrke og ambitioner. Og som jeg sagde til starten, var det måske ikke lige det, jeg tænkte, jeg skulle, eller var den, der havde fulgt det mega mange år. Men jeg er sådan en person, hvis jeg finder ud af, at der er noget, jeg virkelig godt kan lide, så bliver jeg også bare virkelig opslugt hurtigt. Mm. Og hvis det er noget, jeg kan mærke, det er virkelig noget, jeg brænder for, og jeg kan mærke helt ind i hjertet, wow, det her det er bare lige mig, jeg synes, det er mega fedt. Mm. Så tror jeg også, jeg er en person, så gør jeg min research, jeg gør alt, hvad jeg kan for at blive den bedste til det. Ja. Og så tror jeg også, jeg går ind i det altså med 100%. Ja, så du er lidt en fighter. Det synes jeg er. Men hvis der er noget, jeg brænder for, så bliver jeg virkelig en fighter. Ja, okay. Jamen, Nicoline Urenholt Hansen, jeg vil sige tusind tak, fordi du medvirker her i lille kort indslag i Jens Corner. Det har været en fornøjelse. Glad for det. Og nu skal vi videre med musikken. You're like my kryptonite. Simple anyway.